Hvad så alle sammen, og velkommen til en video her på kanalen. I dag, der skal vi nominere til Simba-prisen 2024. I stedet blev det jo meget kritiseret for, at det var, ja, det var juryen, der nominerede. Så de har lavet noget nyt i år, hvor det afholdes, 29. september i stedet for 18. oktober, hvor der er også er to afstemningsrunder, så man kan stemme fra den 5. til den 5. august, 5. juli kl. 10, som 30 sekunder, jeg kommer ind mega tidligt og skal vi stemme, hvem der har fortjent at blive nomineret, og så 5. august slutter afstemningen, og så kommer anden afstemningsrunde også i en måned på 22. august til 22. september, hvor man har 15. Men ja, lad os se. Der kommer mere spændende det her. Lad os se. Og så er vi klar. Så har man 31 dage, 14 timer. Her kan du nominere dine favoritter, og så kan man se alt hvad der er. Food creator er kommet i år, så er der også kommet beauty creator. Så det er der kun kommet to nu. Beauty creator og food creator. Okay. Bare og så har det, ja, for det er det, vi har egentlig. Og ja, man kan skrive random ting. Altså, så kan man skrive random ting, vi kan, vel. Det er også derfor, de siger, hvis man skriver et eller andet dumt, tager de det ikke. Og det får mange stemmer. Altså f.eks. i årets TikToker, er man, jeg ved. Nej, hvis du måske i årets Twitch streamer skriver Alexander Husum, og det er der mange, der gør. Han streamer over aldrig, så tager de det væk, fordi han streamer aldrig. Det har de stadig lagt en short på deres YouTube-kanal. Det giver selvfølgelig mening, men ja. Men bare få lov til at se random. Årets virale hit. Jamen, det er vel. Er det ikke bare JK? FIFA? Er det ikke bare ham? Er det ikke bare ham, man går med? Gået fra. Og det er selvfølgelig super. Er der overhovedet årets serie, eller har de fjernet den? Altså, det ligner, de har fjernet årets serie. Jeg troede bare, de havde addet nogle to nye beauty creator og food creator. Beauty creator. Det lømmer. Okay. Det var så ikke som lærer, det er klart. Ham eller Johnny, men jeg tænker, jeg går. Måske ikke JK FIFA, der skal have den. Måske mere JK. Det er den kanal. Jeg tjekker det hurtigt, om det er mere JK. Jo, det var det. Så det bliver selvfølgelig mere JK, fordi man skal nok vælge hans rigtige kanal. Og ikke, altså, jeg sidder på at vælge hans main kanal, så vælge en kanal, hvor han bare så uploader det på. Men ja, den får han selvfølgelig mening. Og det sjoveste. Endelig. Det var så dumt, han ikke var nomineret sidst, men ja, der siger vi bare, den er gade. Man kan også sige, at jeg ved det ikke. Det skal jeg måske gøre i beauty creator, for ikke at vise så virksomt. Ja. Altså, man kan faktisk trykke på tryk. Okay. Det er selvfølgelig Johnny Gade. Food creator. For madens hjerten. Arke, den får han sgu. Og førende influencer. Den, det er selvfølgelig også Johnny. G. Og iværksætter, okay. Jeg prøver nok at sige, at jeg ved det ikke, men vi tager bare ikke humæller, altså på first grade, ikke? Han var nummer sidste år, der vandt han ikke, der var det Julie Ring, så lad os give ham den i år. Beauty creator. Skønhed eller ydre skønhed. Morten Hedskov måske? Nej, jeg nominerer selvfølgelig ikke mig selv. Men der er et eller andet, som jeg kan nominere mig selv i. Nej. Årets beauty creator. Skønhed eller ydre skønhed? Okay, så en eller anden dame, men der er en mand, der har vist noget skønhed. Det tror jeg ikke, der er. Ja, det går jo sin Simone og så videre. Så for at sige, det ved jeg ikke, fordi ja, der er så mange damer. Så lad os bare tage Josefin Simone. Hvorfor ikke? Det er selvfølgelig godt, det ikke er hende, fordi en beauty, det er sådan en, der viser. Det gjorde hun i starten, da hun lavede YouTube. Sådan med at vise make-up på dig og sådan noget. Jeg tog bare en beauty creator. Det kunne jeg lige skønt. Årets gennemførende indhold.
gennemføre. Altså det er jo Rasmus Brohave, men jeg vil gerne vælge en, som jeg faktisk ser, jeg ser Rasmus Brohave. Så jeg vil faktisk sige, jeg vil faktisk give den til Bolle. Det er cool. Det vil jeg faktisk. Det vil jeg. Det gør vi, det gør vi, det gør vi. Årets brug stemme. Til gavn for et godt formål. Jackson gjorde det jo. Jeg kan huske, Jackson gjorde det fra den 27. til den 30. december. Er der andre, der har gjort noget for et godt formål? Det ved jeg ikke. Årets gamer. Der vil jeg jo gerne vælge mig selv, men nej. Jeg vil gerne være med til, og hvis jeg vælger mig selv, ja, der kommer nok én stemme på mig, og det er mig selv. Jeg vil gerne have et en, og jeg vil gerne have min yndlings J.K. Vilda og game. Og så upcoming. Hvis man skulle vælge mig, så skulle man vælge mig i den her. Ej, det skal man selvfølgelig ikke. Eller, det må I selvfølgelig gerne. Det må I selvfølgelig gerne stemme på mig, men vi håber sgu ikke. Også upcoming, så en ny creator. Jeg kommer med et hot take, jeg giver den sgu til Oliver. Han har både gået til Kroatien 3.000 meter, plus han har cyklet 5.600 meter, meter, kilometer, til Sahara Ørken på Danmark. Så den får han, den fortjener på Oliver sgu. Ikke Oliver. Den får han sgu over 27. Det kan vel ikke være andre end for det, kan du da? Ikke så. Alexander Hugum selvfølgelig også. Jamen, det er det. Der er også en halv pris til ham, der. Men det kan vel ikke være andre. Gået fra de vinder. Det var lidt mærkeligt. Men fri Pelle går bare med den sidste år over Morten Mønster. Så vil Morten Mønster nok lade vinde. Årets Instagrammer. Det kunne være mig, fordi jeg er vanvittig. Ej, jeg har brugt en god del i år. Nok til at vinde, det må vi se. XD er årets Instagrammer. Hvem bliver det? Jeg tænker, at vi bliver årets Instagram. Og vi giver den selvfølgelig til fodboldidioter. Så jeg har brugt en god del i år med fodbold. Den tager vi nu. Jeg er jo meget fodboldinteresseret, så den giver vi sgu til fodboldidioter. Årets TikToker. Jeg burde sige, jeg ved det ikke, men jeg vil gerne stemme på alt. Det er sådan, så jeg mange ting på, jeg ved det ikke. Jo, jeg vil gerne stemme på et eller andet. Selvom jeg ser TikTok, så siger vi sgu bare. Den eneste TikToker, jeg faktisk ser, det er drikkebar. Nu skal jeg lige hurtigt se hans. Den nye TikTok, han har jo haft sådan 1.000 TikTok. Og støttestreamer, det er selvfølgelig mig. Ej, jeg har ikke streamet så meget i år, så det bliver nok ikke mig, men nu skal jeg streamer. Kan det være andre end Søndergaard? Altså, ifølge mig, så kan det være godt. Altså, det kan det. Altså, den jeg kommer til at stemme på, det hvis det er nok godt. Det er ikke. Det er selvfølgelig det ikke. Altså, det kan ikke være andre. Og så den store, årets content creator. Og det kan jo ikke være andre end JK. Ej, det er jo en joke. Ej, nu har jeg givet, ham årets tøjstemmer og årets gamer. Så vil jeg også have givet ham årets YouTuber, og jeg giver den til Polly. Men årets content creator. Og, nå. Den giver vi selvfølgelig også til Polly.dk. Og noget de også har gjort i år, det er, at en content creator kan nomineres i to kategorier. Så hvis man har nomineret personen i flere kategorier end to, så er det simpelthen de to kategorier, hvor personen mest er nomineret i en form. Så jeg tror ikke, jeg er nomineret med tre kategorier. Så jeg tænker, jeg har det helt, der har selvfølgelig mere at gå. Spørgsmålet er, fordi det her mere at gå, kan han så også få årets gamer og årets Twitch streamer, hvor det er hans main guy. Kan han ikke, tror jeg ikke. Det er de samme person, det tror jeg ikke. Men ja, vi har været mere at gå på vores rettighed show, til vi har John Gade. Arke på Food Queen og John Gade. Herreplan Twitter, værksætter Arke Møller, Jørgen Simon, selvfølgelig på Build Creator, på et DK, gennemfør den her. Tjek sig på vores stemme, gamer, lavet på Bibel, kører lidt på opkommende, YouTuber på det, det Ubi Jonas på Instagram, TikTok, Brasil, Twitch, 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 Twitch
step. Og så lukker vi det hurtigt. Sådan der. Og så skal vi komme tilbage her med halvanden måned, 22. august. Der kan man stemme igen. Den 5. august, der finder du ud af, hvem der er på, og så kan man stemme igen. Den 22. august. Og det er stadig... Hvad? Vildt. Hvad koster det egentlig? Det koster 700 kroner. Okay. For at komme for at se det. Færdig. 700 kroner, det... Det kommer jeg ikke til at betale, men ja, det er okay. Så jeg ser det nok bare på streamen den gang. Men ja, det var det for den her video. Jeg håber, at I kunne lide den. Husk at like og subscribe. Og så må I selvfølgelig gerne nominere mig til det med prisen. Jeg gad ikke at nominere mig selv, fordi det synes jeg er sådan lidt baby at nominere sig selv. Det er ikke, man kan helt kan være bekendt, men I må gerne nominere mig, hvis I vil. Ses i bare med næste video. Husk at like og så. Hej.